Nyt kamera, ny loot crate, nye figurer, afstemningsscener, alt muligt! Hej alle sammen, og velkommen til denne her loot crate unboxing februar, men også min første mere rigtig unboxing video. Som I kan se, så ligner det her lidt mere det setup, som vi har kørt i vores vlogs tidligere, fordi jeg har fået et nyt kamera. Jeg nåede lige kort at tænke, jeg skal unboxe en ny kamera med en ny kamera, men det kan jeg ikke, fordi det siger sig selv. I hvert fald, i den her video, der vil jeg prøve nogle forskellige ting. Selvfølgelig vil jeg unboxe loot crate'en, som I kan se allerede er ved at falde ud. Det tager vi senere at snakke om. Så vil der komme en afstemning, som vil involvere de her to figurer her, som er en ny ting, jeg kommer til at køre, forhåbentlig, hvis I kan lide det, i mine videoer her, unboxing-videoer, for at gøre lidt mere til sådan et show på en måde. Eller ikke et show, det ved jeg ikke. Jeg har en kop stående, det kan I ikke se. Vi skal have en spilministerkop, ikke? Det var sådan, jeg tænkte, jeg skulle have den stående, jeg har ikke engang noget i. Altså, det er faktisk min første tilståelse. Nej, jeg vil gerne, det jeg sagde i starten her, det var, jeg havde en tilståelse, det var, at da jeg startede med at lave de her unboxinger, så har jeg hele tiden haft det, og jeg tror faktisk, jeg siger det direkte, hele tiden haft den her sådan lidt, ja, men nu optager jeg en webcam, så det her, det er sådan lidt mellemvej. Og nu har jeg fået et rigtigt kamera. Det er et Sony A5000. Jeg valgte en lidt billigere model, altså i stedet for, A5100, den som vi testede før, men fordi jeg tænkte, hey, nu tager vi et startkamera og ser, om det her bliver okay. Hvis der er tekniske fejl, så bær over med mig. Det er ikke så tit, at jeg gør det hele det her setup selv. Men i hvert fald, ting jeg skal huske at sige selvfølgelig, det er, følg mig på Instagram. Jeg er lidt mere aktiv på Instagram. Jeg ved, om jeg kommer til at klippe den video. Jeg er rimelig aktiv på Instagram lige nu. Der kan I følge mig på Svad. Seriøst. I kan følge mig på Spadeskuret på Instagram. Jeg håber snart, jeg får lavet mere fancy skilt. Måske er der mere fancy skilt. I hvert fald Instagram, der er jeg. Jeg lægger billeder op fra blandt andet mit arbejde. Og jeg har her den anden dag fik jeg taget et billede med en af mine kollegaer, som er Jakob Stegelmann. Ham fra Troldspejlet. Det kan I gå ind og se på min Instagram. I kan også få en teaser her. Det var der forhåbentlig kun kort. Men i hvert fald, følg mig på Instagram. Der lægger jeg billeder op af nørdede ting og sådan noget. Og faktisk nu, det kamera, jeg har her, det kan forbinde med min smartphone, så jeg kan lægge billeder, jeg kan tage billeder med kamera, og så lægge på Instagram, så betydeligt bedre billeder. Ikke jeg lover, at jeg går rundt med det der kamera hele tiden, men potentialet er der, i hvert fald. Men hvis I hænger på den her video, vi tager loot crate unboxing først, og så noget afstemning, med dem her senere. Nej, ved I hvad, jeg kommer ikke til at redigere den her video. Det kan godt være, at jeg fucker op i det, men det er okay. Det kan være, der er tekniske problemer, det kan være, at lyset er lidt funky og sådan noget. Det er en testvideo. Forhåbentlig forstår I konceptet af det her. Det her, det er unboxing bare bedre. Og nu mener jeg bare i forhold til mig selv. Jeg håber, det her bliver lidt mere professionelt at se på og sådan noget. Så husk at skrive i kommentarerne, for guds skyld, om I kan lide det her. Om det er noget, I gider at se på. Men først, så se resten af videoen. Det kan være, I tænker, at det her det ser godt ud, men det kan være, at det her det er forfærdeligt i virkeligheden. Jeg giver jer chancen for lige at opleve det. Men i hvert fald, hæng på, der kommer noget senere, hvor I kan bestemme, hvad der kommer med i næste video. Det er afstemning. Men jeg har lyst til at sige, at vi skal åbne den her nu. Det gør vi, men den er... Kig med her. Nå, lad os se, hvad der er i. Jeg sagde de her ting med, om jeg gerne vil åbne den og sådan noget, men I kan se her på siden. Altså, Post Danmark har virkelig ikke behandlet den her særlig godt den her gang. Jeg vil prøve at lade være med at brokke mig alt for meget, men den kom meget forsinket, og så kom den i den her tilstand. Det er jo egentlig heller ikke sikkert, det er Post Danmark som sådan. Men det er lidt irriterende. Nå, men skal vi se, om jeg har slugt det hele i det mindste. Lad os se, hvad der er i. Ups. Okay. Det er okay. Jeg kan også se noget, der er ødelagt allerede. Ja. Positiv. Vi forholder os positiv. Det her er en Hexbox, tror jeg. Ja, Hexbox. Okay, hvis I kan se det. Hexbox står på siden. Vi kan lige så godt åbne den, så vi ikke behøver at kigge på det her ødelagte mess, der er her. Er det bare tape, eller hvad? Næ. Åh, der. Jeg bliver reckless nu, fordi jeg er utilfreds. Hvorfor tog jeg ikke? Togen? Har en saks her. Lad os se. Svups. Lad os se.
Ej, prøv at se det her. Jeg kan næsten tage den ud, men altså... Nå, der er batterier i også. Lad os se. Nå, men den kan gå på batterier. Lad os lige... Jamen, det her, det er en rigtig unboxing. Jeg åbner den altså lige hurtigt, så jeg faktisk kan tage den ud og vise jer den. Reelt. Er det bare sådan her? Det tror jeg, det er. Det er sådan nogle små nogle, der kan gå rundt, så vidt jeg husker. Jeg tror faktisk, de er ikke helt super billige. Sådan der. Så lægger vi lige det her herned. Og herned. Åh, den er funky. Det er sådan nogle små... små dyr, der ligesom kan gå rundt. De er faktisk rimelig fancy, synes jeg, efter min mening. Nu sætter jeg nok ikke lige batterierne i, men det kan være... Wow! Den kører virkelig, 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 virkelig hurtigt, den her. Det kommer jeg ikke til at teste på videoen, vil jeg gerne lige sige. Det ville nok være lige overkanten. Nå. Men cool nok ting, i hvert fald. Ej, ikke stadig med. Okay, så tager vi Superfight, The Loot Crate Deck. Superfight er et spil, hvor det er, så vidt jeg husker, så er det sådan noget med, at man kan... det er ikke ligesom Cards Against Humanity, for at sige med det samme. Der er sikkert nogen, der tænker Cards Against Humanity, når vi ser sådan en helt sort kasse her. Så fordi vi også spillet på kanalen. Men så vidt jeg husker, så er det sådan noget med for eksempel, men så kan man få et... det ene kort siger et æsel med en jetpack. Eller et æsel med en flammekaster eller et eller andet. Og så på den måde, så kæmper man mod de andres kort. Lad os se. Og siger, hvad for en er det bedste? Og så er der dommere. Det her, det er så Superfight. Der er mange. Det her, det er nice, man får et helt kortspil med. Det var Superfight Rules. Så det her, det er Godzilla, står der. Nu kan jeg så ikke læse så meget på hovedet. King Kong, står der vist. Så det er sådan King Kong, wearing a bubble wrap suit. Er der noget bedre end det? Ja, armed with a Gatling gun. Så Godzilla armed with a Gatling gun on a roller coaster. Og så tror jeg nok, at det er sådan, at der er en, der siger, hvad for en er bedst. Er det så din, der er bedst, og så har en anden et andet kort. De sidste, der står der bare, fighters are jousting. Fighters are... Nå, så det her er sådan et regelsæt. Så det vil sige, ud af det her. Så det vil sige, i det her tilfælde, der... Jeg forstår det ikke. Gravity is reversed. Så det er sådan nogle regelsæt, der kan være. Så for eksempel King Kong mod Godzilla, med begge to har flammekaster. Men, hvad hedder det? Tyngdekraften er omvendt. Så det er jo også en bedømmelse, kan man sige. Det her, det er fedt. Det er fandme fedt at få et helt kortspil med. Og det er så bare Loot Crate Deck. Jeg tror også, det er sådan lidt for, at man sådan, måske går ud og køber den rigtige version. Men i hvert fald, Super Fighters. Rigtig, rigtig cool at få et spil med. Det kan jeg tage med forskellige steder. Lad os bare tage den her med det samme. Det er vi faktisk rigtig, rigtig, rigtig glade for. Det her, det reklamerede de for i et af deres seneste nyhedsbreve. Og det er de her, hvad hedder de? Money World. Ja. Men de minder om rigtig mange andre sådan lignende figurer, der har været før i tiden. Og det man så gør, jeg kan lige så godt åbne den, fordi det her kunne jeg sagtens finde på, det er, at man har en blank, man får en blank figur, jeg tror måske også, ej, der er tuscher med. Man får sådan en blank figur her, kan jeg tage den ud, uden at, jeps, den her, jeg håber ikke, den er alt for belyst, men sådan en blank figur, og overfladen, kan man skrive på. Der er nogle tusser med. Og så kan man sådan set tegne på dem og lave dem rigtig, rigtig cool. Så man kan sådan set tegne sin egen figur. Jeg vil gerne lige hurtigt sige, jeg er super tilfreds med det her allerede. Det er virkelig nice. Virkelig, virkelig, virkelig cool. Men i hvert fald, sådan en fin lille en her. Den ligger vi her. Kassen, den ruller væk. Det her er... Okay, vi tager lige en lille badge. Jeg tror, det er Players eller sådan noget, ikke? Hvad hedder det? Play hedder det bare. Er badget for den her måned. Ups. Jeg er lidt langt væk, synes jeg, den her gang. Der er et eller andet funky her. Nå, det tager vi til sidst. Det her, det er... Ho! Den kender jeg godt, den her bog. Ready Player One. Ah, den er bøjet. Satans. Nå. Ready Player One er en... her. Lad os se, hvad står der.
Det er det, Thomas, der sidder og læser. Okay, så det er faktisk en rigtig bog om noget med spil, så vidt jeg husker. Jeg kan faktisk ikke huske præcis, hvad den handler om, men jeg har læst om den før. Jeg har læst om bogen her. Og den skulle faktisk være rimelig cool. Så fedt, en bog. Fedt, en bog. Nice, jeg kan lige få sådan noget til med. Lad os se, der er ikke noget mærke. Hvad er det her? Noget plakat eller hvad? Lad os tage den her. Det ved jeg ikke, hvad. Det er sådan en lille punkt. Lad os se, det virker som en kugle der. Terninger. Nå. Der er 2 terninger i. Nå, nu kan jeg måske se, hvad det er. Jo, så det her, det er bare... det er alternative terninger. Hvad? Det er måske en. Det her forstår jeg faktisk ikke helt nu. Jeg troede først, det bare var tal, det her. Ja, jeg kan lige så godt vise jer det. Jeg troede, at det her var tal. Altså bare, at det var en hånd, der viste 1, 2, 3, 4, 5. Men det er det ikke. Der er også en knytnæve. Men der er ikke noget, der tæller for 3, tror jeg. Faktisk er der 2 knytnæver. Jeg ved ikke, hvad det her er til. Nå, det finder jeg ud af. Det kan jeg jo læse mig til om lidt. Det her, det er nok nogle små plakater, han har. Lad os se. Svup, svup. Den her, eller den anden ende. Det var den anden ende. Sidste gang, jeg fik det her, så var det sådan noget Harlequin, og det var ret nice. Det her er lidt bøjet, men meget bøjet. Nå. Det er Game Programming Pac-Man. Nå, det er sådan en rigtig fin lille plakat, vil jeg næsten kalde det. Ja, nu kan I se det lyset der. Prøv at se, hvor bøjet den er. Ja, ikke så godt. Ja, det her, det er ikke Loot Crate skyld. Jeg ved ikke, deres indpakning kunne måske være bedre. Det er Post Danmarks skyld. Det er lige meget. Det skal ikke være en, vi hedder Post Danmark video. Men i hvert fald, fed lille litografi eller plakat, kan man sige. Den skal bare lige under nogle bøger først, og så fungerer den. Nu skal jeg lige kigge ned i den her, for jeg er sikker på, at der ikke er nogen koder. Det er der vist ikke. Er der? Nej. Så tager det bare ud. Nu kan jeg se, hvad terningen skal bruges til. Prøv at se. Der er et helt spil inde i kassen. Det vil sige, det er et Loot Crate spil. Player 1, player... Hvad? Så man kaster i hver sin pakke, eller hvad? Så, okay, cool. Men det begynder at give mening. Jeg så også lige, der var nogle regler. Lad os lige se. Der står her. Ja, Crate Packing Simulator 2015. Welcome to the goal is simple. Be the first player to have all 5 items in your crate. No. T-shirt, 8-bit glasses, Funko figure. Så det er sådan en underlig indsamlingsspil. Vel egentlig for folk, der har loot crate. Jeg vil ikke dykke alt for meget ned i det. Men det er sjovt, at det faktisk, at de har gjort kassen til et spil. Det må de egentlig gerne gøre fast. Det kunne være super cool, hvis de altid lavede sådan brætspil i kasserne. Nu det her meget specifikt ting, men... Stadig nice. Cool, så det her, det hører faktisk for sig selv. Nu, det her er jo faktisk et element. Det er kassen, som er et spil. Det her var et Firefly concept art. Ej, hvor cool. Nå, det her The Overland. Ja, der kom et eller andet Firefly. Ja, Firefly Online. Fanvideo. Ja, fordi der kommer sådan en fanvideo. Men det her, det er Firefly artwork. Rigtig, rigtig... Fint lille stykke artwork, som man sagtens kan lægge et eller andet sted, eller udstille, eller whatever. Den her behøver jeg bestiller ikke med. Og til sidst var det bare... Ja, der, nu kan jeg mærke, at her, der er de forskellige brikker til spillet. Jeg kan lige komme tanke om noget. Her er de forskellige brikker til spillet. Og lad os lige se, var der noget, vi ikke forstod? Lad os lige bladre lige hurtigt, mens jeg snakker med jer. Udover det, så vil jeg nok ikke bruge tiden her efter på at snakke mere om den her kasse. Så ja, ej, der er ikke noget ved. Var der noget specielt? Nej, tallinger fandt ud af. Jeg fandt ud af det hele. Men i hvert fald, det var en cool lille loot crate. Jeg var rigtig glad for den, som altid. Den her, det kan være, at jeg skulle lave et eller andet med den senere. Hvis jeg kommer til at tegne på den her, så bruger jeg det på Instagram. I har fået mit navn på det. Bogen er fin, den kan jeg jo sidde og kigge på igen. Jeg pendler meget for tiden jo, fordi jeg kører frem og tilbage til København hver dag nærmest.
Så det er fint at få en lille bog at kigge i. Det her spil, det synes jeg er noget af det bedste, der er i den, vil jeg sige. Fordi det her, det er faktisk noget, jeg kan se mig selv spille med nogle af de andre. Fordi det er så nørdet og sjovt. Super cool. Den her prøver jeg om lidt. Skal vi sige det? Skal vi prøve? Vi får den lige til at løbe hen over bordet, selvom jeg ved, den bare skyder ind i væggen og går i stykker. Det er stadig noget. Og den her plakat var rigtig, rigtig cool. Rigtig, rigtig fin plakat. Lille litografi, som bare lige skal flades ud. Det her var fint. Saksen fulgte ikke med. Og skrald, skrald, skrald. Der er ikke styr på det. Men i hvert fald, det var en cool loot crate. Og nu skal vi til noget helt nyt. Ja. What the hell? Og jeg håber, I nød mig at lege med den her crap ting her. Meget sjov, funky lille ting. Nå, men nu til noget nyt. Næsten. Først vil jeg gerne lige sige, husk at abonnere på kanalen. Hvis I ikke allerede gør det, klik på den her knap, der kommer herover, tror jeg. Den er sikkert væk allerede. Klik på den, hvis det er, I vil abonnere, fordi så kan I holde med, hvad vi laver. Men nu prøver jeg noget nyt. Nu har jeg fået et bedre kamera, så nu har jeg ligesom lyst til at lave nogle flere ting med mine ting. Og flere af jer har gerne ville se ting fra mit glasskab. Så denne her, det her nye segment hedder Ting fra glasskabet, som jeg sikkert ikke har fået lavet noget reelt cover art på endnu. Så det var sikkert noget virkelig grim grafik med Comic Sans og alt muligt. Faktisk tror jeg, jeg vil lave det med Comic Sans, bare den her ene gang i hvert fald. Men i hvert fald, nyt segment, ting fra glasskabet, lad os kalde det. Ikke? Hvor jeg vil tage udvalgte ting fra mit glasskab og vise det frem. Det vil jeg gøre i næste video. Men I får lov til at bestemme, hvad vi ser på. Så jeg har to ting her, den her gang. Og I kan vælge, hvad. Og lige om lidt skal I høre, hvorfor. Eller hvordan hedder det. I kan enten få lov til at se denne her Special Edition Spawn-figur, som en af mine favoritter. En af mine personlige favoritfigurer. Eller I kan se nærmere på Batman Arkham Origins Collector's Edition-figuren. Det er så den her, hvor der er også en amerikansk version, men det er vist den europæiske. Men i hvert fald, så i næste unboxing, så vil jeg ikke bare unboxe, så vil jeg også vise en af de her frem, og nu skal I høre, hvordan. Det vi gør her, det jeg gør nu, det er, at lige om lidt, når videoen er ved at slutte, så kan I klikke på den figur, som I har lyst til at se i næste video. Og det I så gør, det er så, når jeg klikker på den, så kommer jeg ind på sådan en lille video, en lille hemmelig video, og så liker I den video. Fordi grunden til, at jeg gør det på den måde, det er, at likes kan ikke sådan, man kan ikke snyde med det, som sådan. Så det vil sige, den video af de to hemmelige videoer, der har fået flest likes, det er så den figur, som jeg anmelder. Jeg har fornemt sådan, hvad det bliver, men i hvert fald. Så det vil sige, lige om lidt, så kan I klikke på den her, så kommer I ind på en lille video, hvor jeg nok også skal sige, hvad I skal gøre. Og så liker I den, og så næste video, så afslører jeg, altså næste unboxing, så afslører jeg, hvad for en der vandt. Og så kigger vi nærmere på den figur, så fortæller jeg lidt om, hvordan jeg har fået den, og sådan nogle ting. Jeg tror sådan set, det er det. Og så i næste video, forhåbentlig, så laver jeg det samme igen, med sådan, I klikker på den her, og så altså med en ny figur. Måske en, det kan også være, vi kan sætte den op mod, altså taberen kan dyste eller et eller andet. Det finder vi ud af. Men i hvert fald, tak for at kigge med. Jeg håber virkelig, I kunne lide den her nye unboxing-video for mig. Jeg har gjort lidt mere indsats ud af det. Det kan godt være, det bliver mere en weekend-ting, det her for mig, fordi der er lys udenfor, sådan noget. Og jeg er kun hjemme, når det er lyst i weekenderne nærmest. Så skriv ned i kommentaren selvfølgelig, om I kunne lide det her, om I vil se flere af de unboxing-videoer, om I synes, det er bedre end med webcamet, som jeg har gjort før. Og så, husk at abonnere. Det, grunden til, at jeg siger de her ting nu, det er, fordi jeg kommer ikke til at køre med den normale afslutningsgrafik, vi har. Jeg vil hellere have det afsluttet på, at I kan vælge. Så følg mig på Instagram, alle de her ting. Det ved I godt. Er I klar til at stemme? Og så slukket mit kamera. Er I klar til at stemme? Goddamn, der skal være nogle problemer i starten. Er I klar til at stemme? Så er I klar til at klikke på den figur, som I vil se mere fra? Er I klar? 3, 2, 1. Klik. I kan klikke nu. Der kommer ikke mere end det her nu. Så I klikker på den figur, som I vil se til næste gang. Og den her video slutter bare. Så klik. Klik på figuren. En af figuren, ikke? Godt. Vi ses.